Ja, nu har vi jo så lige diskuteret lidt omkring, hvor vi skal hen af, og nu vil vi lige snakke om mad. Ja, vi har jo hørt, at der har været lidt meninger blandt eleverne om, hvad for noget mad vi skal have. Men som udgangspunkt, så tager sådan en lejrskole, den tager udgangspunkt i normal undervisning. Så det vil sige, når vi laver mad, jamen, så refererer det altså til hjemkundskab. Og derfor har vi valgt, at det er os, der bestemmer programmet for, hvad for noget mad skal de lave. Hvis der er nogen, der ikke kan deltage, jamen, så får de det heller ikke, de skal ikke tvinges til noget. Men man må i hvert fald se på, at de andre laver det, og være med, så man er med i fællesskabet. Man kan ikke bare melde sig ud. Nej, men vi accepterer selvfølgelig de kulturelle forskelle, der måtte være. Hvis der er nogen, der ikke har lyst til at spise noget af menuen, jamen, så kan de lade det ligge. Og vi vil tilstræbe, at menuen det bliver sådan, at man kan skille tingene ned. Der bliver noget salat, og der bliver noget tilbehør, og så forskellige former for kød. Og vi kan ikke tilgodese alle, men af økonomiske hensyn, så har vi også været nødt til at tage beslutningsgrundlaget ud for det. Ligeværd og forståelse, ligesom det foregår ude i samfundet. Vi skal være her alle sammen. Så derfor har vi valgt at opbygge det på den her måde. Ja. Og det tror jeg, der vil være enorm opbakning til, og det håber vi blandt både lærerne og eleverne, og især for os af. Vi har stor respekt for kulturelle forskelle, men vi respekterer også, at vi har en folkeskole, der skal have nogle rammer.